Velkommen tilbage. Lad os springe ud af det. Hopla! This dog found out that they are perfectly buoyant. That's the end of this video. I know this video is a little different than what I usually do, but I wanted to try something different. Det er sgu også fint nok. And I'll see you guys later. Bye now. Yep. Jamen, ja. Boop. Nice. Jeg siger tusind tak, fordi I har set med den her gang. Jeg ved godt, at de her de er meget, meget korte, men jeg har ikke så super meget plads på min computer. Og det er også kun derfor, at de også bliver loadet ind så lavt, som de gør. Også fordi ja, der er åbenbart kæmpe store problemer med min computer. Den begynder at opføre sig meget sær og har meget svært ved at gøre nogle ting nemlig. Så det er også en af grundene til det. Men ja, sådan er livet en gang imellem, desværre. Men sådan er det jo. Men ja, pas nu rigtig godt på hinanden derude til næste gang. Hej med jer.